så er vi kommet ned til det støvede kryds igen. Der kører en hel masse trucks, der henter grus herovre. Det er måske derfor, der er så støvet her. Ja, ja, der er lige derovre, der er sådan en grus-ting. Så vi skal gøre sådan her. Hvis man gør ligesom derhjemme og kører højre om, så kan de ikke finde ud af det. Man skal bare sige, at jeg skal sgu den vej der, ikke? Det er da meget logisk egentlig. Dem, der kører til venstre, gør sådan, og dem, der kører til højre, gør sådan. Hvorfor køre rundt om og sådan noget, ligesom man skal derhjemme? Så skal vi her ind til Mikker. Yep. Han bor herinde. Starter med en lortejordvej, og så kommer man hen til sådan et altså en lille gadekæresagtig ting. Han bor ved nogle rækkehuse. Det er meget, meget sjovt. Eller sødt, vil jeg sige. Attenbergers tager jeg med ind i gadekæret. Martin, han tror, at det er 18 burgers, der ligger i min mave. Eller jeg kan spise 18 burgers. Det kan jeg jo ikke. Det kan jeg jo ikke. Jeg skal spise 5. Det har jeg så heller aldrig prøvet. Det er nok noget med, at man kan heller ikke drikke 10 kakaomælk på en gang. Eller lige efter hinanden. Jeg har ikke prøvet det. Så dør man, eller sådan noget. Man brækker sig. Ej, var der altså en flot derinde. Kan I se det? Det er sådan lige sådan en dal. Nå, kommer der en her. Han skal bare for. Ja. Nogle nye støde der på næste gang, mester. Se, så kommer vi ind. Det er også en lidt halvrigt område, det her. Jeg har jo meldt min ankomst til Mikkel. Hallo? Og det er middelklassen, der bor her. Det er det. Det er i hvert fald ikke sivhyldet. Hallo? Man skal hilse pænt på folk. Det skal man. Ja, vi er jo også derhjemme, når vi er ude i landsbyen. Ude i dengang min mor boede nede i Holbæk. De der bums, de er altså lige lidt store. Så sagde man da goddag til folk. Det gjorde man da. Så gør man jo ikke hjemme i København. Så siger man, hvem er du, man? Så bare smut af, du. Ja. Se, der er gadekær. Jeg tror nok, der er rigtig mange myg dernede i det vand der. Så derhen, der bor også en dansker derhen, siger Mikker. Ham har jeg ikke set endnu. Men Mikker, han bor herovre. Se, der er gadekær der. Hej. Jamen altså, det er jo ligesom, bortset fra alt plastikken og sådan noget, så det er jo ligesom et gadekær derhjemme. Det skal så laves om til en park, siger de. Det skal fyldes ud. Så de grunde, der ligger her, er blevet meget mere værd lige pludselig. Mikker, han fik da købt en grund sådan tæt på sit hus, inden at de steg. Det er her, han bor. Så. Hello. Så skal vi lige have den her lortehjelm af mig. Og så tager vi kameraet. Så er der Mikker og hans kone og hans datter. You're on video. Video okay? Ja. Se, hvor de bor fint. Meget fint. Hej, hej. Hvad er det, der How are you? Ja, okay. Hello. Can I squeeze in? How are you? Video. Hello. Hvor er Mikker? Hvor er din far? Hej, du er lige på video. Hej, goddag. Det er Mikker, det er min ven hernede, min danske ven, der har sat mig i gang med det der Futurenet, jeg snakker om. Så det er det. Der er tv, der er internet, der er helt lortet. Ja, det er en luksus. Ja, er der noget i køleskabet?
Eller skal jeg lige smutte over, eller hvad gør du? Hva? Der er ikke nogen af de her sej-sej her, der har små øl. De har kun store øl. Ja, store. Det er lige noget for mig. Jeg havde sendt kongen af sted. Nå, hun kunne ikke bære sølv. Det er bare små ting. Ja, ja, men det er fint. Vi stopper her, fordi nu skal vi netværke. Vi skal finde øl, og vi skal netværke, og vi skal lave kassen. Right. Vi ses.